I dag vil vi snakke om en ny udstilling i Odense, som vi har fået, som handler om Nordens møde med Rom. Den romerske forbindelse, som udstillingen kaldes, findes på Møntergården i Odense. Og her vil det tydeliggøres, hvordan sammenhængen er mellem det civiliserede liv i syden, i Rom, og vores simple og meget uciviliserede liv i Norden. Og nu vil vi stille om til vores historiespecialist, Ole Rulhøj, som har specialiseret sig og virkelig kigget ind i udstillingen for at se, hvad der gør den speciel, og hvad der måske er nogle mangler. Og vi stiller nu om til Ole. Ole, er du med os? Ja, det kan jeg. Ole, er det korrekt, at du har været inde og se udstillingen i dag? Ja, det har jeg nemlig. Jeg har netop lige været inde på Møntergården for at se udstillingen derinde. Det er jo første gang, at Møntergården har en udstilling i dens helt nye udstillingsbygning, og det skal fejres. Udstillingslokalet er delt i to, gennemskåret af Rhinen. I den lyse ende har vi Rom med dets civilisation og snorlige veje. I den mørke ende bor jernalderfolket i vejløse skove. I 1000 år herskede en civilisation i Middelhavsområdet, som på mange måder minder om det samfund, vi har i. Bare begynder at gå rundt i skoven. Hey, Christian, du er på. Det kunne godt se ud til, at der er sket en teknisk fejl med Ole Rulhøj foran Møntergården. Men derfor vil jeg tale en smule over nu. Jeg tror, at noget af det, som Ole vil have kommet ind på, var temaet på udstillingen. Romerriget og dets samtidige jernalderfolk var, og særligt fynboerne, det er jo temaet i den her særudstilling. For nok nåede Romerriget aldrig at indtage germanerne og Norden og jernalderfolket. Dets hære kom faktisk aldrig over Elben, men derfor var der alligevel mange plyndringstogter og krige mellem Norden og Romerriget. Desuden var der en masse handel, og mange forskellige ting og sager blev byttet undervejs mellem romerne og Norden, hvilket eksempelvis ser os på, at romerske fund som eksempelvis mønter, glas, guld, sølv og våben er blevet fundet i Danmark, hvor især Gudme sætter sig højt på listen, hvor der er fundet rigtig mange gode fund. Yes. Jeg tror, at det var alt, hvad vi havde for historiehjørnet i dag. Hvad vil vi sige til udstillingen er, vi synes, I kan se den. Det er en spændende udstilling. Det er flot lavet. Og kryds godt.